Hej med jer. Jeg vil gerne vise, hvordan man laver en graf i et koordinatsystem inde i GeoGebra. Vi er i gang med opgave 1,4, og jeg har lavet den her tabel. Og i princippet så er det bare at plotte de her punkter ind. Så kan jeg plotte punktet ind 1,67 og 2,69 og 3,71. Men jeg kan også bare lynhurtigt lave det her om til to funktionsforskrifter. Fordi jeg ved, at udgiften, altså y, er lige med prisen, plus i det her tilfælde 2 gange måned. Og hvis vi nu laver månederne om til x-værdier, så vil, hvis jeg lige går ind her, så kan vi lave funktionsforskriften for LED-pæren. Så udgiften, det er y, og y lige med. Der er en månedlig udgift på 2, så derfor så skal jeg hele tiden gange måneden med 2 i det her tilfælde. Og måneden, det er også det, vi vil have hen ad x-aksen her. Det er antallet af måneder. Så derfor så kalder jeg den x. Og så skal jeg jo plus med den pris, som LED-pæren koster. Så derfor plusser jeg med 65. Nu kan jeg ikke se noget her. Og grunden til, at jeg ikke kan se noget, det er fordi, jeg skal jo hele vejen om til 65. For det er der, hvor den skærer y-aksen. Det er der, hvor at man kan sige, hvis der var gået 0 måneder, så skulle jeg betale 65 kroner for min LED-pære. Fordi det er prisen på den. Godt. Det her det er min ene funktionsforskrift, altså den månedlige udgift gange x, som vi har hen ad x-aksen her, og så plus prisen. Det kan jeg så også gøre med halogenpæren. Jeg siger y lige med. Den har jo en månedlig udgift på 6, igen gange med x, for det er det, jeg har hen ad x-aksen. Og den koster 30 kroner. Sådan der. Så nu har jeg mine to funktionsforskrifter her. Så kan jeg zoome lidt ind, hvis det er, jeg synes, at det er svært at se noget som helst. Så kan jeg zoome lidt ind, så har jeg sådan et flot billede her. Det jeg jo skal undersøge, det er, hvornår kan det ene og det andet, den ene og den anden pære bedst betale sig at købe. Og man kan jo sige, at det her det er jo udgifterne, kan man sige, de her to viser. Så lige her, hvor de her to funktioner skærer hinanden, det er der, hvor de koster lige meget. Og for at finde ud af, hvor præcis det punkt er, så jeg kan gå op og vælge den, der hedder skæringsværktøj. Så kan jeg nogle gange kan jeg bare trykke på punktet. Men jeg trykker bare på mine to grafer her, bum, og så får jeg lige præcis det punkt, hvor de skærer hinanden. Og det første koordinat, I ser her, det er jo antallet af måneder. Så det er 8,75 måneder, men der er ikke nogen, der snakker om 8,75 måneder. Så derfor så kalder vi den bare 9 måneder. Så ved 9 måneder, faktisk, der vil det her tilbud her med halogenpæren, den vil faktisk gå hen og blive dyrere i forhold til den anden her. Fordi så er det lige pludselig den, der ligger højst op. Og på den her måde, så kan man ligesom bruge det her billede til at forklare, hvilket tilbud, der bedst skal betale sig. Så nu skal jeg bare ligesom have kopieret min tegning her. Man kan jo tage et screenshot, hvis man bedst kan lide det. Og hvis man nu ikke kan finde ud af at gøre det på sin computer, så er der jo altid det, at man bare lige kan gå ind her og enten eksportere billedet, kopiere til udklipsholder, bummelum. Og så kan jeg gå ind her og sige, det sætter jeg da lige ind her, bummelum, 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 væk med det her. Og så siger jeg lige Ctrl-V. Så har jeg mit billede her til min aflevering. Og så skal jeg bare supplere det her billede med en eller anden tekst ved siden af, for at kunne være helt færdig med opgaven. Så jeg indsætter lige et tekstfelt. Så kunne jeg skrive noget eller ud fra grafen kan man se, eller ud fra graferne, eller ud fra graferne, jeg vil nok egentlig ud fra skæringspunktet med graferne. Skæringspunktet mellem graferne.
kan man se, at de skærer hinanden ved cirka 9 måneder, hvilket vil sige, at efter 9 måneder kan det bedre betale sig at bruge LED-pæren i forhold til halogenpæren. Og så er man ligesom, så er man færdig med det. Så det der, de andre opgaver, hvor man skal skrive svaret som en sætning, så er det her, det er ligesom svaret. Man behøver ikke skrive svaret som sætning, at efter 9 måneder, det må man selvfølgelig gerne, men det står jo allerede tydeligt forklaret lige her. Ja, det var det.